skattelettelser i nyere tid? Og hvem var det, som undlod at kæmpe imod social dumping? Det var Dansk Folkeparti. Og Dansk Folkepartis vigtigste mærkesag, det er, at Lars Løkke skal være statsminister. Med Dansk Folkeparti, der får man 2-1 netop Lars Løkke som statsminister. Kære alle, Danmark er et fantastisk land, som vi skal passe på.